en af de U19-spillere, der har været med på træningslejren hernede i Spanien. Hvad har det givet dig at være med? Det har givet mig en hel masse erfaring på, hvordan det foregår op på allerhøjeste niveau i Danmark og i Europa, og hvordan det hele hænger sammen og sådan noget. Ja, men jeg har selvfølgelig lært en masse, komme op i et helt andet tempo og sådan noget, se hvordan, eller hvor hurtigt det går heroppe og sådan noget, så det er selvfølgelig rigtig godt at tage med i bagagen, ikke? Hvordan synes du, det er gået hernede? Jeg synes, det er gået rigtig godt personligt for mig, og også for alle de andre unge, så godt i alt overalt. Har det været hårdt? Ja, jeg ser rimelig træt ud nu, så ja, det har været rigtig hårdt alle dagene. Hvad skal du bruge det til fremad? Jeg vil gerne blive professionel fodboldspiller, så til en hel masse erfaring til det, og hvordan det foregår. Sådan noget. Får man meget røg, når man er blandt de yngste? Ja, jeg har fået en del. Jeg glemte anlægget i går til kampen, så der fik jeg en del. Så ja, man får rigtig meget. Men får man også lidt ekstra røg, når man er blandt de yngste? Ja, en hel del. Der bliver taget meget pis på en. Programmet præsenteres af Unibet, odds og live betting på mobilen. Unibet er spillere for spillere.